Videoaflevering sæt 8. Jeg har valgt et stykke fra sæt 7, og det er det her stykke. Det er plusse 2 brøker. Og når man plusser 2 brøker, så kan man starte med at finde fællesnævner. Og 5 går op i 10, det vil sige, at vi skal gange 5 med 2 for at få 10. Og det skal vi gøre både i tællerne og i nævnerne. Det vil sige, at der kommer til at stå 6a plus 16 divideret med 10, plus 4 minus a divideret med 10. Alt det her kan vi så sætte under en fælles brøkstreg, og vi skal altså kun plus i tælleren nu, fordi vi har fundet en fællesnævner. Så vi under fælles. Og det gør vi så her, ved at opløfte parenteserne, og det er, når det er plusparenteser, så kan man bare fjerne dem. Der kommer så til at stå 5a plus 20 divideret med 10. Og den kan vi så forkorte, og det skal vi gøre både tællerne og nævneren. Og her der går alt op med 5, det vil sige, at vi dividerer i både tællerne og nævneren. Derfor kommer det til at stå a plus 4 divideret med 2. Og det kan vi også godt forkorte, fordi vi kan dividere 2 med 4. Og det giver 2, men vi kan desværre ikke dividere 2 med a. Det vil sige, at den kommer til at hedde a divideret med 2 plus 2. Og det er så resultatet. Og her har vi endnu et stykke fra sæt 7. Det er et potensstykke. Og den hedder 6 i 16. Og den har kubikrod 8. Her. Og der bruger vi den nederste potensregel herovre, hvor den a i p'ene har kubikroden q. Og som man kan se her, så dividerer den altså p med q. Så det vil sige, at det gør vi også herovre. Så vi tager 8 ned og dividerer med 16. Så det kommer til 16 divideret med 8. Og det kan vi forkorte til 2 enedele. Og det vil sige, at det er også 2. Det vil sige, at der kommer til at stå 6 i anden. Og det giver lige med 36. Til den her opgave, der bruger vi kvadratsætning 2, som er beskrevet her. Og vi har 2s minus 5t i anden. Og det laver vi så om til 2s i anden plus 5t i anden. Minus 2 gange 2s og gange 5t. Og det her giver så 4s i anden med den opløftede parentes. Plus 25t i anden minus 20st. Fordi vi ganger alle de her tre led sammen. Og det var så kvadratsætning nummer 2, vi brugte til det. Også selvom bogen de skriver kvadratsætning 1 som både plus minus. Men det har vi ikke lært i timerne. Det var så sæt 8.